Hej, mit navn er Nikolaj. Vidste du, at der er verdenspremiere på FG's opsætning af Dracula den 29. januar kl. 19? Vidste du yderligere, at den også spiller den 30. og 31. kl. 19? Gjorde du ikke det? Nej. En billet koster 50 kroner. Lad os finde ud af, hvordan man køber en. Er I også ved at prøve at købe en billet til musicalen? Ja, men vi kan simpelthen ikke stave til Dracula. Vi ved ikke, hvordan man gør. Nu skal I se, hvad I gør. I går ind på billetto.dk, trykker på search. Hvad betyder det? Det betyder søg, det er engelsk. Det er meget sødt, du ikke kan være med. Ja, jeg er første gear, så jeg ved det ikke rigtigt. Det er okay. Livet bliver bedre. Ja. Så søger I på FG, D-R-A-C-U-L-A. Sådan staver man til Dracula. Det er fordi, vi har søgt på FG Rocula. Trykker I Enter, og så kommer Dracula The Musical frem. Hvorfor er der 3 begivenheder? Jamen søde ven, det er jo fordi, den spiller 3 dage. Torsdag kl. 19, fredag kl. 19 og lørdag kl. 19! Ja, lige præcis. Så trykker du Find billetter på Find billetter-knappen. Yes! Okay. Og så trykker du et antal ind. Trykker man Accepter, så betaler man, og det er pissenemt. Er der andre muligheder, hvis man ikke gider at købe den på nettet? Jamen, jeg er så glad for, at du spørger. Fordi så kan man bare gå ind på kontoret og købe en. Yay! Ja, altså, her kan man jo også købe en billet på kontoret. Kom piger, så viser jeg, hvordan man gør. Hej Dora. Hej, hvad kan jeg hjælpe med i dag? Jamen, nu skal du høre. Jeg skal bruge en billet til musicalen. Jamen, det har jeg lige herude. Fredag den 30. Tak skal du have. Et stykke, 50 kroner. Jeg skal bruge en 50'er. Det er næsten godt. Okay, men helt seriøst. Torsdag den 29. Fredag den 30. og lørdag den 31. Alle dage kl. 19. Der kører FG's musical Dracula. En billet koster 50 kroner, og de kan enten købes på kontoret eller på billetto.dk.